Den her uge, vi går ind i nu, bliver en uge, kan man sige, som kommer meget til at rette sig over mod USA, hvor der kommer nogle nøgletal. Det kommer så på ryggen af en uge, hvor der skete rigtig meget politisk, både med hensyn til en mulig handelskrig fra USA, hvor USA indfører straf, told på stål og aluminium. Muligt møde mellem Donald Trump og Kim Jong-un en gang til maj måned, som i øvrigt medførte en relativt positiv stemning sidst på dagen på det finansielle marked i fredags, så vi starter op positivt i Europa. Og så havde vi den europæiske centralbank, der var ude, og lidt overraskende vil jeg sige, med hensyn til, at de fjerner det, som vi økonomer vil kalde en easing bias, altså at ECB indtil videre har annonceret, at de vil være villige til at øge deres lempelser i en periode, hvis det kommer til at gå lidt dårligere i den europæiske økonomi. Den formulering har de ikke længere, og det vil sige, at man kan også vente om at sige det på den måde, at ECB faktisk ser mere positivt på den europæiske økonomi nu. De anser det ikke for sandsynligt, at de bliver nødsaget til at øge stimuleringerne. Og det leder altså frem til, at vi kan se frem mod fjerde kvartal i år, hvor vi tror, at de drosler ned på de pengepolitiske lempelser. Og så begynder vi at nærme sådan en periode, hvor vi kan se den første renteforhøjelse fra den europæiske centralbank. Sandsynligvis en gang i anden kvartal 2019, midt 2019. Så der skete faktisk en del i sidste uge, som også leder ind på det finansielle marked. Både i den her uge, men også sådan lidt længere fremad. Altså, at det går godt i den europæiske økonomi. Lempelserne er på vej retur nu, ligesom de har været i USA de sidste 2-3 år. Plus, at der er nogle politiske agenda, som ligesom spiller igennem på den ene side handelskrig, som vil være yderst negativt for verdensøkonomien, men på den anden side også, at Donald Trump måske kommer til at møde den nordkoreanske leder Kim Jong-un, hvilket kan give noget mere fred og på den sikkerhedspolitiske front, kan man sige. Den her uge, som sagt, primært USA, som er på bedingen med nøgletal for detailsalg, for inflation, for forbrugertillid. Forbrugertilliden ligger sky high på noget af det højeste niveau siden starten af nullerne. Detailsalget var lidt svag i januar, forventes stige i februar, og dermed underbygge jo egentlig, at forbrugertilliden er høj, at det jo også gerne skulle følges af, at detailsalg og forbrug kommer til at stige. Og så at vi har inflationstal i den her uge for USA, som godt kunne gå hen og blive det vigtigste. Når jeg siger gå hen og blive det vigtigste, så tror jeg det egentlig ikke, fordi at man forventer uforandret inflation i USA, og det vil nok medføre, at markedet vil være rimelig komfortabel omkring det. Men skulle der komme nogle ændringer på inflationssiden, så er der altså noget af det, der kan rykke markedet. Så læg mærke til den tirsdag, der kommer inflationstal ud af USA.